Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg lave en video om et meget sådan lidt tabubelagt emne, og måske også sovende og sådan lidt svært emne for nogen. Og det er simpelthen, som I kan se på titlen, det er mobning. Og ja, jeg har tænkt længe, at jeg gerne vil lave sådan en video her, men jeg har bare ikke rigtig tur at springe ud i det, tror jeg, fordi der er rigtig mange forskellige holdninger om det her med mobning, og også om jeg skulle fortælle min egen historie, fordi ja, nu har jeg ligesom sagt det. Jeg har selv blevet mobbet en gang, og det er der nok ikke mange, der ved. Jeg går ikke sådan rundt og siger det til alle mulige, fordi jeg synes, det er sådan lidt... Det er sgu ret privat, men alligevel, så tror jeg også bare, at hvis jeg fortæller min historie, jeg kan også bare hjælpe rigtig mange, og det føler jeg også bare, at jeg har lyst til. Altså, jeg vil virkelig gerne hjælpe folk, der har det svært og bliver mobbet, og det, ja, det er helt forfærdeligt, synes jeg. Men det, jeg så egentlig vil med den her video, det er, at jeg vil fortælle min egen historie om, da jeg blev mobbet, og så vil jeg egentlig bare give en masse gode råd til, hvis du bliver mobbet, eller hvad du kan gøre, og så videre. Fordi det kan være svært, hvad man lige skal gøre, når man står i situationen. Og jeg ved også, at der er rigtig mange, der sidder med det inde i sig selv, uden at rigtig komme ud med det, og det vil jeg bare rigtig gerne hjælpe med, at folk de kommer ud med deres ting, hvis de har noget på hjertet. Jeg er så godt mærkeligt, at det her emne det er sådan lidt svært for mig at tale om, men altså det er ikke fordi, jeg er ikke sådan ked af det mere overhovedet, men det var sådan lidt pua. Som sagt, jeg er selv blevet mobbet, og det er der sgu ikke mange, der nok lige tror. Folk ved bare ikke, hvad jeg har været igennem. Nogle gør, men andre gør ikke. Og jeg har også længe tænkt det her med, skal jeg fortælle en historie? Fordi jeg ved, at der er nogle mennesker, der sidder og siger, du blev ikke mobbet, Ida. Og jeg kan ikke forstå, for man har den holdning, fordi det jeg var igennem, jeg kan ikke se andet end det, altså jeg kan ikke se, hvorfor det ikke skulle være mobning, fordi det var jo helt kaotisk, altså. Ja, jeg forstår det i hvert fald ikke. Men jeg vil altså ikke hænge nogen ud i den her video, fordi det synes jeg bare, det er mega dårlig stil, og det er også mange år siden det skete, og jeg er sådan kommet videre og tilgivet og så videre, altså jeg er videre i mit liv og så videre, men jeg tænkte alligevel, at det måske kan hjælpe nogen, når jeg fortæller min historie. Det her mobning, det startede i omkring 6. klasse, tror jeg, midten af 6. klasse eller sådan noget. Og der var så den her person, en dreng, som jeg var sådan... Vi var sådan ret gode venner til at starte med, eller vi blev gode venner sådan over meget kort tid eller sådan noget. Og så blev vi sådan lidt forelsket hinanden, tror jeg, og jeg ved ikke lige helt, hvad der skete. Men den der 6. klasse, eller hvor man bare sådan... Det er nemt at blive forelsket, uden at være det på en måde, sådan... Jeg var sådan lidt usikker på mig selv, tror jeg, så jeg var sådan lidt, er jeg forelsket i ham, eller er jeg ikke? Og så en dag sad vi aftaler sammen til skole. Jeg vidste, at han helt sikkert ville spørge mig den dag, om vi skulle være kærester, og jeg var sådan lidt, jeg havde sgu egentlig ikke rigtig lyst, og jeg var sådan, nej. Så jeg tror bare, jeg sagde til ham efter skole eller sådan noget, at jeg tog hjem, fordi jeg havde det dårligt eller et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det var, jeg gjorde, men jeg tog i hvert fald hjem, og han blev mega ked af det og sådan noget, og det kan jeg sgu egentlig godt forstå. Jeg havde lidt givet ham falske forhåbninger. Men jeg tror bare, jeg var bare så forvirret, og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, og ja, det var mega dumt, og ja, men man skal selvfølgelig altid lytte til sit hjerte. Hvis man ikke har lyst til det, så er det værd, men jeg kunne måske godt have kommet ud af det på en anden måde, men det var sådan, jeg gjorde, og det kan jeg ikke lade sig om på. Ja, så begyndte det egentlig bare at gå skidt mellem ham og jeg, og ja, og det endte så ud i mobning. Ja, jeg kan ikke huske, hvordan det skete, men han blev i hvert fald rigtig, rigtig sur og indebrændt, og altså, han kunne overhovedet ikke forstå mit valg, og hvad jeg havde, altså, jeg forstod ikke rigtig, hvad jeg havde gjort, og jeg var sådan lidt, hvad fanden? De ting, han sådan har gjort, det kan jeg godt sådan huske, men jeg kan ikke sådan huske rækkefølgen eller sådan noget. Men han smurte blandt andet min stol og bord ind i mudder. Det gjorde han også med min veninde, men ja, det var også mod mig, og så kastede han en saks efter mig, der var ret tæt på at ramme mit ansigt. Og så slog han mig på et tidspunkt i maven, hvor jeg stod bare sådan i døren og ventede på nogle andre. Og så kom han bare og slog mig i maven, og jeg var sådan, what? Hvad gjorde han mere? Og så kaldte han mig bare en masse syge ting. Og jeg kan huske, at vi sådan på et tidspunkt stod i en klasselokalet, og der var bare totalt fight mellem os. Og det var sådan... Og så gik de andre drenge også med ham, og jeg var bare sådan helt alene nærmest. De stod bare og sagde noget med mine forældre, for de blev også skilt på det tidspunkt. Jeg var bare i en verden, der var bare sådan... Det hele var ødelagt for mig, altså. Ja, jeg blev så mobbet, og ja, det var alt det med, at han slog mig og sparkede mig også på et tidspunkt, tror jeg. Og kaldte mig en masse forfærdelige ting i offentlig rum. Og skrev også nogle ret stødende beskeder. Og ja, kastede saksen efter mig, det har jeg vist sagt. Og smurte mine ting ind i mudder, og ja... Det var sgu ikke for sjovt, det var det altså ikke. Og det her mobning, det endte ud af, at jeg blev sådan
meget ked af det. Jeg blev helt indelukket, og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre af mig selv. Jeg var sådan... Jeg kom næsten ikke i skole, og jeg var bare sådan... Ja, det hele var bare forfærdeligt, og klassen var sådan ret splittet, følte jeg, fordi alt det her skete, og... Det var bare ikke en god klasse til sidst, og jeg var bare sådan lidt... Hvad fanden skal jeg stille op? Men det her mobning, det gav jeg så simpelthen tjener og alt sådan noget efter, eller hvad man siger, og... Jeg fik det virkelig, virkelig, virkelig skidt. Altså, jeg var helt nede. Min selvtid var helt i bund, og jeg følte ikke rigtig, jeg havde nogen venner. Det hele skete bare på én gang, og jeg forstod det sgu egentlig ikke rigtigt. Jeg havde bare nærmest ikke lyst til at være her mere. Og det her med, at jeg fik det rigtig dårligt, det er ikke noget, jeg har lyst til at tale om den her video sådan rigtigt, fordi at det endte faktisk med, at jeg fik en depression, men det har jeg ikke lyst til at lige uddybe lige nu, fordi det synes jeg, det er ret privat. Og ja... Folk tror bare ikke, at jeg har haft det sådan her, men jeg har virkelig, virkelig haft det svært. Altså, jeg har virkelig været igennem noget, som ingen har lyst til. Og det her, det er bare en kort, hvad hedder det, bare et snit af alt det, jeg har været igennem. Ja, mit liv, det var bare til at smide ud, følte jeg. Det, jeg gjorde for ligesom også at komme lidt ud af det, det var, at jeg tog fat i min lærer. Og vi havde lige fået nye lærere, så det var sådan ret godt, jeg kendte hende ikke sådan rigtigt. Men alligevel følte jeg lidt, at jeg havde et bånd til hende på en eller anden måde, fordi hun var vildt sød og sådan noget. Hun brugte vildt meget tid på at tale med mig, og ja, efter skole sad vi gerne en halv time til en time bare og snakkede og sådan noget. Selvom hun stadig var der, så fortsatte mobningen stadig. Der blev ikke rigtig gjort noget ved det, og jeg følte bare sådan lidt, at skolen de bare sådan lod det passere. Der var dog en dag, at han fik sådan, han blev bortvist et par dage eller sådan noget. Og det var nærmest det eneste, der skete. Og jeg var sådan lidt, jeg var ret vred over, at der blev gjort mere ved det, fordi jeg synes virkelig, at skoler har virkelig et ansvar for, at alle børn trives. Man har virkelig ret til at skulle trives på en skole, når man er barn. Og det gjorde jeg jo ikke. Altså jeg blev jo ikke, jeg trivedes jo ikke. Men til sidst så valgte skolen så sådan at gå lidt mere ind over det, og vi havde et møde og så videre. Jeg tilgav det sådan nogenlunde og sagde, lad os komme videre, vi kan ikke blive ved med at sidde i det her hul. Sådan har jeg altid været. Jeg går sgu bare videre, jeg er let til at tilgive, og det føler jeg også bare nogle gange, man skal være. Man skal bare komme videre i livet, føler jeg. Jeg synes ikke, der er nogen grund til at blive ved med at være sur på nogen. Det synes jeg ikke. Alle kan fejle, og nogen kan fejle lidt hårdere end andre, men ja, I ved, hvad jeg mener. Og efter jeg så kom tilbage fra sommerferie, vi havde snakket sammen den sommerferie osv., så skete der nogle flere ting. Og det var så i 7. klasse, hvor der blandt andet var tyggegummi på min stol, og der var en, der havde skrevet på nogle skabe på skolen med, at jeg var en tudeprinsesse og sådan noget, og jeg var bare sådan lidt... Seriøst, hvorfor skal det blive ved? Og jeg vidste bare ikke, jeg fandt aldrig ud af, hvem der havde gjort de ting. Og jeg var bare sådan lidt, hvad fanden, hvad har I imod mig, seriøst? Og jeg skiftede faktisk skole, men jeg har faktisk tænkt på, at man skal lave en video med sådan, om noget med at flytte skole og sådan noget, fordi det har jeg jo selv været igennem, og måske er der andre, der kunne bruge lidt sådan nogle råd og sådan noget til at flytte skole. Det jeg så egentlig bare vil slutte den her video med, det er sådan gode råd til, hvis man er blevet mobbet, og ja, hvad man lige skal gøre. Men ja, ligesom jeg gjorde, så synes jeg helt sikkert, at hvis du bliver mobbet, så skal du helt klart sige det til en voksen. Altså, jeg tror næsten ikke på, at der ikke er en voksen i dit liv, som kan hjælpe dig. Altså, det kan være hvem som helst. Det kan være en lærer, det kan være en pædagog, det kan være din mor, far, moster, mormor, farmor, morfar, et eller andet. Søster, bror, et eller andet. Altså, det kan... næsten være alle, bare en, du føler tryg ved. Jeg ved, der er altid nogen, man ikke føler sig tryg ved. Eller der er altid nogen, der ikke har nogen, de kan komme til. Og det følte jeg heller ikke, jeg havde. Men lige præcis min lærer, det var rigtig godt, fordi hun kendte mig ikke sådan personligt rigtigt. Så det var også sådan ret, sådan betryggende, eller hvad man siger. Det var bare sådan rigtig rart, at man bare kunne sige alt det, man havde på hjertet. Ja, mit andet råd, det er selvfølgelig, at du skal bare ikke finde dig i at blive mobbet. Altså, mobning, det er forfærdeligt, og jeg synes, man skal bare overhovedet ikke finde sig i det. Og noget dumt det er, at hvis man begynder at lære at leve med det, altså, det er bare ikke i orden. Mobning, det er bare ikke i orden. Og du skal bare ikke ignorere det, hvis du bliver mobbet. Fordi du kommer ned i et sort hul, hvor du næsten ikke kan komme op igen. Og det er bare så skide vigtigt, at man får det sagt til nogen. Det kan også være en veninde. Har du en god veninde eller ven eller et eller andet fra din sportsklub, din klasse, et eller andet. Snak med dem. Det er bare virkelig vigtigt at få det ud. Det er så dumt at gå med det selv.
En anden ting, du også skal huske, hvis du er blevet mobbet, så skal du huske, at det har altså ikke noget med dig at gøre, at du bliver mobbet. Du skal ikke føle, at du er kedelig, eller at du har gjort et eller andet forfærdeligt. Du skal virkelig ikke føle, at det er dig, der er galt på den. Fordi den, der er galt på den, det er helt klart mobberen. Mobbeofferet har intet med sagen at gøre. Det er bare et offer, personen har valgt, der skal udsættes for noget. Ham eller hende er vred over, er indebrændt over. En mobber har som regel et eller andet, de kæmper med noget psykisk, eller noget i familien, eller et eller andet, som de bare har brug for at komme ud med deres vrede. Og så går det bare ud over en anden, og det er forfærdeligt, at det skal ske. Men det sker bare, så derfor bliver man bare nødt til at tænke, det er ikke mig, den er gal med. Det er dig, og det er godt, at du ikke kan sige det til mobberen, at det er dig, der er gal på den. Men du bliver bare nødt til at sige til dig selv, det er ikke mig, det er ikke mig, der er gal på den. Fordi det er det aldrig. Du er ikke skyldig, at du bliver mobbet. Det er du ikke. Men hvis det er, at din omgivelser, dine forældre, et eller andet lærer eller venner eller noget, ikke kan hjælpe dig og ikke kan ligesom gøre noget ved det her problem, ikke vil gøre noget, eller ja. Altså, så er man bare sådan lidt, nå, hvad skal jeg så gøre? Men noget, jeg også nogle gange brugte, det var børnetelefonen, hvor man kan komme i kontakt med en rådgiver, og det er helt anonymt. Men ja, den her rådgiver vil selvfølgelig hjælpe dig på den allerbedste måde, han eller hun kan, og det vil jeg næsten garantere dig. Men jeg vil egentlig bare sige, at der er så rig mulighed for at få hjælp. Der er jo både dine omgivelser og nettet, børnetelefonen, altså alle mulige sider osv. Og, til sidst vil jeg også bare sige, at I er altid velkommen til at skrive til mig. Jeg vil altid snakke, fordi jeg ved sgu noget om det her ved at være mobbet. Altså, jeg skulle selv prøve det, og det ved jeg, at der er mange andre, der også har. Men jeg er altid velkommen til at enten at skrive til mig på Instagram eller Snapchat, og det linket ned i beskrivelsesboksen, så I ved, hvad jeg hedder. Jeg tænkte egentlig bare, at det her var det for den her video, og ja, jeg håber rigtig meget, at jeg kunne bruge mine råd og sådan lidt til noget. I er altid velkommen til at skrive til mig, ligesom jeg har sagt. Jeg vil rigtig gerne hjælpe. Ja, det var sgu egentlig lidt en grænseoverskridende video. Jeg også skulle fortælle min egen historie, når jeg ikke gået sådan vildt meget dybt. Men også bare for at sige, jeg har sgu også prøvet nogle ting, der er slemme. Og man kan godt komme videre. Man kan sagtens komme ud af det sorte hul, man føler, man er i lidt i øjeblikket, hvor man bliver mobbet. Jeg føler sgu aldrig, at jeg kom ud af det. Men i dag er jeg bare på den helt anden side. Altså, jeg har det fandme godt, og jeg har glemt det. Og ja, jeg går sgu ikke sådan lige at tænke over det rigtigt, men husk, what doesn't kill you makes you stronger, så det er et rigtig godt citat at, ligesom at gå efter. Husk, der altid er lys for enden af tunnelen, hvor jeg fører godt nok citater her nu. Ja, tusind tak, fordi I så med den her video, så håber jeg egentlig bare, at jeg kunne bruge videoen til noget. Giv meget gerne videoen et like, hvis I synes, den var god, og så skriv meget, meget gerne en kommentar til, hvad I synes, og så ses vi bare i min næste video. Hej!